Ved de store bakker og den grønne skov har teletubbierne det rigtig sjovt. En. En. To. To. Tre. Tre. Fire. Og fire. Fire. Teletubbies. Så er der Teletubbies, så er der Teletubbies, så er der Teletubbies, så er der Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, la la, la la, ho. Teletubbies, Teletubbies, se, hej, hej, hej. Tingy Winky, Dipsy, la la, ho. Teletubbies, Teletubbies, du er klar. Hvor er Teletubbierne henne? Tinky Winky, Dipsy, la la, ho.
Der er der et barn, der har en citron. De skal nok lege skovtur. De tager masser af frugter. Æbler og løg og det hele. De har også bidet noget af et æble. Så putter de et pandebånd på pigen. Hun kan ikke se noget. Så snakker hun imens hun ikke kan se. Så giver de hende en banane, og så skal hun gætte, hvad det er. Så smider de det bare. Drengen giver en citron. Det er meget sjov leg. Så skal drengen også prøve. Hov, han kan ikke se noget. Det var ligesom de andre. Kan I se en stik? Nå, skal du se det flår? Så taler drengen. Ja, nå. Kan I have en dag? De giver ham et æble. Nå. Nu skal han gætte det. Så råber de jubi, når han gætter det. Men hvis han ikke gætter det, så siger han, så er det jo bare forkert. De bytter hele tiden rundt. Orange, 'cause it's round. Yeah. Det var drengens tur igen. Nu taler han. Nu skal pigen prøve igen. Tager de sæbe og skrubbe. Fordi hun tror, det er to ting. It's a sleep and scrubbing brush. It is. It's a nail brush. Så skrubber hun sin egen finger. Taps. Han skal også gætte, hvad det der er. Nu må han kigge. Alle tingene bliver lagt på plads igen. Nu vinker de. Hej hej. Farvel. Igen. Der er der et barn, der har en citron. De skal nok lege skovtur. De tager masser af frugter. Æbler og løg og det hele. De har også bidet noget af et æble. Så putter de et pandebånd på pigen. Hun kan ikke se noget. Så snakker hun imens hun ikke kan se. Så giver de hende en banane, og så skal hun gætte, hvad det er. Så smider de det bare. Drengen giver en citron. Det er meget sjov leg. Så skal drengen også prøve. Hov, han kan ikke se noget. Det var ligesom de andre. Kan I se en stik? Nå, skal du se det flår? Så taler drengen.
Yeah, no. Put your hands out. De giver ham et æble. Apple. No. Nu skal han gætte det. Can you eat it? Så råber de jubi, når han gætter det. Men hvis han ikke gætter det, så siger han, så er det jo bare forkert. De bytter hele tiden rundt. Orange, cause it's round. Yeah. Det var drengens tur igen. It's Chantal's turn. Nu taler han. Nu skal pigen prøve igen. Tag det sæbe og skrubbe. Fordi hun tror, det er to ting. What is it? It's a sleepy and scurvy brush. It is. It's a nail brush. Så skover hun sin egen finger. What is it? A taps. Han skal også gætte, hvad det der er. Dave, a plug. Nu må han kigge. It's a plug. Alle tingene bliver lagt på plads igen. Nu vinker de. Hej hej. Bye. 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 En dag i Teletoppeland var Lala ude at gå en tur, da hun hørte noget meget mærkeligt. Lala kiggede på den, men hun havde aldrig set noget lignende før. Lala har aldrig set noget lignende før. Hvad er det? Det var en bog. En bog? Og på bogens forside var der et billede af Lala. Luk bogen op, Lala. Luk bogen op, Lala. Og på den første side var der et stort billede af Teletoppeland. Se. Lala blæde om. Og Lala blæde om. Og på den næste side var der et billede af Teletoppeland med tre kaniner. Kaniner. En, to, tre. En, to, tre.
Tre. Tre. Kan du se nogen kaniner? Nej. Ingen kaniner. Lala bladet om. Lala bladet igen. Og på den næste side var der et billede af en kanin, som hopper ud af et kaninhul. En kanin? Oh. Kan du se en kanin, som hopper ud af et kaninhul? Der var en. En kanin. Åh, se en kanin. Åh. Kanin? En kanin. En kanin. Åh. Lala blæde om. Åh. Lala blæde igen. En. En. En kanin. En kanin. En kanin. En. Lala blæde om. Åh, Lala blæde igen. På den næste side var der et billede af en kanin, som hopper frem bag en busk. Åh, det er en kanin, som hopper frem fra en busk. Åh. Kan du se en kanin, som hopper frem bag en busk? Der var en. En kanin, som hopper frem bag en busk. Kanin, som hopper frem fra en busk. Ja. Lala blade om. Nå ja, Lala blade igen. To. To. En. To kaniner. En. To kaniner. Åh, se. To kaniner. To kaniner. To kaniner. To kaniner. To. Og to kaniner og to. Lala blade om. Åh, ja, ja, ja. Lala skal blade igen. Oh. På den næste side var der et billede af en kanin, som hopper hen over græsset. Det er en kanin, som hopper hen over græsset. lad mig se. Kan du se en kanin, som hopper hen over græsset? Der var en. En kanin, som hopper hen over græsset. Lala blade om. Og Lala blade om igen. Tre. Tre. En kanin, to kaniner, tre kaniner. Ja, en kanin, to kaniner, tre kaniner. Åh, selvfølgelig. Og en kanin. En kanin, to kanin, tre kaniner. Åh, hurra. Jeg kan. Lala blade om. Nå
Ja. Lala blade om igen. Se! På den næste side var der et billede af Lala og kaninerne. Det er et billede af Lala og kaninerne. Søde kaniner. Kaniner. Og Lala og kaninerne. Hvor er det dejligt. Kanina. Kaninerne elsker Lala. Og Lala elsker kaninerne meget højt. Ja, Lala elsker kaninerne. Ja, det gør jeg. Nu siger toppierne farvel. Nu siger toppierne farvel. Åh nej. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, Po. Nej. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Nå, farvel. Farvel, Po. Farvel. Nu går dagen snart på held, og Teletubbierne siger farvel. Thank you.